Og ja, som sagt, så er jeg biolog og arbejder for Vestfyn Kommune, og egentlig så vil jeg sige, at det burde måske være min kollega Kasper Novak, der også stod hernede i dag, fordi i virkeligheden er det meget ham, der har arbejdet med de her projekter. Men han er ikke, han er ikke så skide vild for at stå over for 200 mennesker, så den opgave har jeg fået. Men i det hele taget vil jeg sige, at meget af det, jeg snakker om, og den tilgang til tingene, er jo ikke bare mig, der bærer den, men det er vores lille naturteam i kommunen. Og jeg vil også sige, at jeg kan også sige, at vi er bakket vældig meget op af det politiske system. Så når jeg udtaler mig her, så er det ikke bare som Kaj Skov, men så er det faktisk som del af en større enhed. Og så vil jeg sige, at jeg ser mig jo lidt som måske en repræsentant for kommunerne, fordi i virkeligheden foregår der rigtig meget rundt omkring. Det er ikke kun nede ved os, men også andre steder. Og så vil jeg sige, at græsningslag, det er altså ikke mig, der fandt på det, fordi græsningslag, det er jo i virkeligheden noget, vi laver med de der byboer, når vi har et lille område, vi ikke kan få græsset. Så det er altså ikke der, vi er i dag. Men hvor er vi henne, når vi ikke lige har et skotsk højland? Hold kæft, det går stærkt. Når vi ikke lige har et skotsk højland, eller vi kun har én vildmose, så er vi i den fynske virkelighed, som nok ligner mange steder rundt omkring. Vi har i kommunen lige lavet en naturstrategi, og hvis man tager den for gode varer, så det vi gerne vil, det er, at vi gerne vil have nogle store sammenhængende områder. Og det kunne vi i hvert fald høre, det var en af delene for at overhovedet kunne komme i nærheden af at snakke rewilding. Og når vi gerne vil have det, så er det, fordi det naturmæssigt har en masse fordele, men det har også noget, som jeg i hvert fald synes er vigtigt, det er, at hvis vi overhovedet skal tænke over det, vi går ud og laver, at vi ikke igen om næste år, så skal vi skulle ud og lave en ny etårig græsningsaftale. Hvis det, vi går og laver som naturforvalter, det også skal være der om 5, 10, 15, 100 år, så kan vi ikke rende rundt og administrere en halv hektar eller to hektar. Det er mit bud, så skal vi op og fokusere på de store sammenhængende områder. Og så er der en helt praktisk ting overhovedet. Hvis man overhovedet skal have sådan noget græsning på i dag, så skal du op over mindst 15, 10, 15, 20 hektar. Ellers er det græsningslaget, man skal i gang med. Så vil vi også meget gerne prøve at arbejde med, at vi kun har en eller få ejere per område. Og det er jo fordi, det er igen den der fremtidssikring. Altså prøve at sikre noget kontinuitet. Hvis du kun har en lodsejer eller få lodsejer, så tror jeg, at muligheden for, at igen, man kan holde fast i græsningen eller den drift, eller hvordan man nu vil have det, den også er der om 5-10-15 år. Det er nemmere at blive videre. Så er der noget med, igen, den der doing once. Det vil vi også meget gerne arbejde på. Det er også nemmere, når du har en og et større område at arbejde indenfor. Og så er der noget med at prøve at bygge en viden op, sådan at den viden om, hvordan, hvor mange dyr, og hvornår skal de på, og hvornår skal de af, og hvilken slags, og sådan nogle ting. Så det er ikke en, der foregår inde i kommunens naturforvaltning. Den skal vi have ud og være ude, hvor lodsejerne er der, fordi vi kan ikke overkomme alle de arealer. Så der skal bygges en viden op, og der tror jeg, det er nemmere, hvis man har en enkelt lodsejer eller to, og det ikke er 10 svinebønder omkring en mos, vi skal ind og snakke med. Om det så hedder naturgræsning, helårsgræsning eller rewilding, det er jeg i udgangspunktet ligeglad med. Altså jeg vil, det er de store arealer, det er det kontinuerlige, det er det fremtidssikre, jeg synes, der er vigtigt. På den måde er jeg helt enig med Peter Arke. Den måde, vi har lavet og tænkt naturforvaltning på de sidste 30 år, det har i hvert fald ikke funket. Så vi skal tænke på en anden måde. Haves, det er så en simpel opregning på, hvordan ser naturen ud, og jeg har kun taget et par træarealerne. Hvis vi siger, hvad har vi af sammenhængende engområder, moseområder, sammenhængende strandenge, hvordan er de så fordelt på antal af hektar? Og så kan I jo se, at vi har faktisk rigtig mange, der under 10 hektar. Men vi har dog med lidt simpel hovedregning næsten en tredjedel, som er fordelt på de arealer på over 10-50 hektar. Så er det begyndt at ligne noget, og så er vi faktisk også ved at have et antal, hvor man kan begynde at tænke i, at vi overhovedet kan håndtere det. Og så vil jeg sige, at det er så ikke det er en regisøvelse, det er musiknaturen ikke med, så hvis vi ligesom sagde, okay, mose og eng i sammenhæng, så vil det nok se, så vil det være flere af de store. Og hvis man nu tager et kort og ser, hvad er det så for en virkelighed, vi har derude, så kan man jo også godt se,
bare med det blotte øje. Jeg vil sige, de mørkegrønne, de mest mørkegrønne klatter derop, det er det, der er vores bedste natur. Det er de A-målsatte. Og jeg vil sige, for Midtfyn Kommune og Fyn generelt, der har vi den fordel, at vores naturkvalitetsplan faktisk bygger på registreringer. Vi har artsdata for de områder. Så det er ikke bare noget, vi tror. Vi ved også, at arterne findes, og det er kun planter, det er også insekter, padder og alt muligt andet. Fugle, så gang med også. Men så kan man jo godt se, bare med det blotte øje, at vi faktisk har nogle store klatter. Det der, det er Skånemosen, det er så det ene område, vi har været inde og arbejde i. Så har vi selvfølgelig det med blot, det er vores Natura 2000 områder. Der har vi så heldigvis også en del af vores A-målsatte område indenfor. Vi kunne også pege på Ilumø, vi har nogle øer hernede, Avanakø vil jeg også lige komme ind på kort. Men bare med det blotte øje kan vi faktisk se, at vi har nogle store klamamser af områder. Og det er så egentlig dem, vi i vores naturstrategi lægger op til. Det er dem, vi prioriterer at gøre noget ved. Skånemose, som er vist, den har så et stærkt lokalråd. De kender hinanden godt og vil noget derude. Så der er man i gang med at lave en landsbyforening, som i første omgang, så har vi 500 hektar, men det kunne meget nemt blive 100 hektar. Specielt når Assens kommer ud af buskene, fordi de ligger lige på nabosiden. Arskov Sø er sådan noget lidt andet. Det er en Natura 2000 område og har en helt anden størrelse. Så i virkeligheden så vil jeg sige, at Pils bud på, hvordan man kan arbejde med det her, at her viser jeg måske to eksempler i hver deres kategori. Avanakø, jamen der er man faktisk i gang med, nu har jeg bare nævnt den. Det kunne man jo godt forestille sig. Der tror jeg, der er en aktiv landmand derovre. Hvis man fik købt den ene areal op, så har man faktisk en hel ø, der kunne udlægges til græsning på en eller anden måde. Og det står faktisk i vores naturstrategi, politisk vedtaget, at det vil man gerne arbejde på. Skånemosen, det er et paragraf 3-område, det er ikke habitat natur, det er i virkeligheden ikke noget som helst, men det er faktisk et af de rigtig, rigtig fine rigkastområder på Fyn. Flere områder inde i den er kortlagt også som habitat rigkær. Det er et lille mosaikområde, og der er rigtig meget fint dernede. Den har været under tilgroning i nogle år, og når man snakker natursyn, så er der ingen tvivl om, at det der trigger lokalbefolkningen, det er, at de kan huske, at den har været lysåben. Så det kan godt være deres motivation, det er, hvordan de kan huske, den var dernede. Hvis man kigger på et luftfoto fra oven, nu håber I kan se den, så må jeg sige, det startede egentlig bare med, at vi vidste, at det her det er et rigtig fint område, og vi fandt sådan landmand af forskellige områder, så kender vi Mogens Christoffersen derude, og han synes også, og vi snakker frem og tilbage. Og på et tidspunkt, så sagde Mogens, at vi laver sgu noget, siger han så. Og så sendte vi egentlig ham i byen. Og i hvert fald, nu viser lige det, vi nåede frem til, da nu bliver græsset, det er to store områder sammenhængende på de der tilsammen 25 hektar. Og så ligger kommunegrænsen der. Assens, de er her, ikke også? Fordi vi vil jo meget gerne i gang derop, fordi hvis vi gør det, så har vi faktisk 100 hektar sammenhæng. Ja, det er Hostrup. Hostrup by. Det er dem, der er vældig godt i gang med det, og så ved jeg godt, der ligger lige sådan en lille industri der, men det er, hvad det er. Det er Heining. Det er lavet som et naturerhvervsprojekt, og så har vi været så heldige at få 15. juni-fonden ind til at give den medfinansiering, der skal med os. Kommunen kan ikke give med i det her. Det er vældig noget omkring naturerhverv. Sådan er det. Hvis vi kigger på den arbejdsmåde, vi har lavet det derude, så er det kommunen. Vi har lavet en oversigt over alle lodsejerne, som Mogens Christoffersen er lokalt ude. Han kunne se, hvem er hvilke arealer. Så har han været rundt og snakket med dem alle sammen. Og spurgt, om ikke de skulle se at få gang i det her. Og det det har jo sparet også for en masse tid, men også givet det der lokale arrangement, som er rigtig vigtigt i Hostrup. Det fik han samlet sammen, og så blev der holdt et møde op i hans havestue, hvor der var en 15-16 lovsejere inviteret, og vi var der, og vi fortalte om de muligheder, der var. Vi kunne søge et naturerhvervsprojekt, der kunne betale regningen og lidt rytning osv. osv. Og så sad man og kiggede, og hvem ville være med, og hvor kunne hegnet være, og hvem ville gøre det. Og til sidst så var Kasper Novak derude med dem, med nogle af landmændene i pisse regnvejr, og gå igennem simpelthen helt konkret, hvor synes de hegnet kunne være henne, og hvordan kunne det være.
Men det er stadigvæk os, der har lavet projektbeskrivelsen. Det er os, der indhenter tilbud fra entreprenørerne på Heining og alt det der praktiske omkring det. Det er os, der også har siddet og skrevet den der ansøgning til naturerhverv, som de så har sendt ind. Og det er os, der er projektleder og faglig sparring i det. Men det er i høj grad dem selv, som hvad skal man sige, har sørget for at få folk med derop, og hvad er det, vi gør derop, og hvor er det, vi rytter lidt henne, og sådan, at de selv synes, det er fint. Men så vil jeg sige, det jeg tror, det jeg synes det for mig gør, at det her kunne være interessant at arbejde med, også på lang sigt, det er, at Munk Christoffersen, han er jo sådan en gammel foreningsmand også, så han siger, han er lidt ældre mand, og så siger han, jamen jeg vil være sikker på, at det her det også kører, når jeg ikke selv gider, eller jeg har mere. Så hans idé og det, de arbejder på, det er at prøve at lave en forening, som ikke hedder en græsningslag, men det kunne hedde Skånemosens Venner eller et eller andet. Og så er det egentlig den forening, der får opgaven med at sørge for, at Skånemosen, den hvad skal man sige, fortsat er fuld af orkideer og sommerfugle og alt muligt andet. Og den, der tror jeg, man bygger på noget dansk tradition, som måske kunne bruges andre steder. Og det er også sådan, at det ikke kun er dem, der har jord derop. Der er 8 landmænd med, det er Mogens Christoffersen, der har dyrene. Men også sådan, at resten af lokalbefolkningen op kunne være med, og der skal jo slå sund og hegn, og der skal gøres dit og dat. De har også meget selv været inde i at lave stier og låger dernede til. De ser det som en del af, at Hostrup kan blive et attraktivt sted at bo. Så den del af det, tror jeg, synes vi selv er lidt sjov. Og i hvert fald vil vi gerne prøve at replikere den der til andre af vores områder. Hvis vi kigger på udfordringerne, så er sådan noget at gå ind og arbejde i lokalsamfundet, der skal man nogle gange træde varsom. Det er der mange, der ved. Hvis man ikke får fat i den rigtige, der er det nemmest, hvis der kun er én alfahan i sådan en landsby. Der var der 2, så det var lige med at finde den rigtige, man kunne snakke med. Vi kan altid spørge, holder foreningstanken? Nu er naturerhvervs græsningsordning og suk. Og så er vi, hvad skal man sige, vi er også der, hvor vi må sige, at kødproduktion er jo stadigvæk en del af motivationen for Mogens Christoffersen, ikke også? Men egentlig så ser jeg det sådan, at ja, så hvis han stopper derop og så ikke har den græsningsproduktion længere, jamen så har vi jo hele infrastrukturen, vi har en forening, jamen så har vi måske næste step, hvor vi siger, at vi sætter nogle dyr ud, hvor det ikke er med fokus på kødproduktion. Og så er man en trit længere over i den der revivaling-tanke. Der er en hel masse, det kan man jo overveje her, hvordan får man styret, det er jo nede på det helt praktiske, skal man arbejde med dyrene, som det hedder, få den flyttet, sådan at man får åbnet op. Vi har lavet et projekt, hvor vi virkelig har ryddet meget lidt, men håber på, at hvis man siger, arbejder med dyrene, sådan at det er dem, der kommer til at rydde og bide ned. Og i hvert fald den her, så lang tid vi flytter rundt med dyrene, sætter dem ind selektivt, så fungerer det faktisk rigtig godt, men det er jo i virkeligheden en styring, som vi skal ud af, for mig at se. Ellers bruger vi for meget tid på det, men lad os se, det er jo diskussion, om nogle år, når man måske har flyttet økosystemet tilbage, faktisk kan bare lade det være. Lige nu gør vi det i hvert fald. Så er der Arreskov Sø. Det er også et super flot sted. Her har vi et kort, der kan se, det blå derovre, det angiver grænsen til habitatområdet, Natura 2000-området. Og der er så angivet det, der er kortlagt som habitat natur. Det er et projekt, vi kører som et EU-LIFE-projekt, starter op som et EU-LIFE-projekt. Der står NST, og det er fordi Naturstyrelsen jo holder til lige her nedenfor, det er Sollerup på Fyn. Så de har et areal dernede med, også med i projektet. Men ellers så har det, der er blevet projektareal, det er så det, der står FNK på, det er så det private areal, og det er der, hvor vi er inde og arbejder med. Og hvis I sådan et projekt her, det er, nu kan man ikke se, en stor del af det, der ikke er habitat natur, det er jo paragraf 3, men der er stadigvæk lommer af agerjord derinde. Og da vi startede op for at lave et LIFE-projekt, så skulle du have lodsejerne til at nikke på, at det her, det vil de godt være med til, inden man søger. Og der var grænsen, og der var det ligesom der, vi kunne nå på det der kort tid, vi havde til. Men nu hvor projektet er i gang, så er det jo faktisk flere landmænd, der kommer. Der er flere af de ejere af dyrkningsjorden, der kommer og siger, kunne vi ikke også komme med? Det er måske åndssvagt at have det stykke herinde midt i det hele, og hvis vi i øvrigt kan få noget erstatningsjord et andet sted, så er det måske bedre for vores bedrift.
Det vil sige, det her det er et projekt, hvor vi har det er 10 ton hektar, vi tager ud dernede, og der har vi altså naturerhverv inde til at finde erstatningsjord. Og mit bud det er, at hvis vi ellers, nu havde vi jo fået rejst penge til det dernede, men altså lige her nu, der kunne vi nok tage i hvert fald 5 eller 10 hektar mere ud. Så lige nu så arbejder vi ved at prøve at finde de ekstra penge. Og mit bud det er, at hvis man faktisk i løbet af en 5-10 årig periode, så vil jeg mene, at aldersfordelingen af de øvrige landmænd i det område, der, de er sådan. Så vi, hvis vi havde pengene, så kunne vi tage alt landbrugsjord ud inden for det område. Og så vil vi jo faktisk have et område, det er så 300 hektar, hele habitatområdet er 600, lidt over 600 hektar. Søen kan vi så ikke lige græsse. Men der er i hvert fald 350 hektar bare inden for habitatområdet, og det vil mit bud være, det ville være et rigtig godt perspektiv. Det er så også et sted, hvor hvad skal man sige, selv de arealer, vi græsser, der har vi nok 8, eller der har vi 8 lodsejere inde. Det er så to store områder, 50 hektar det ene område, vi umiddelbart kan hegne som en hegning, og 25 på den anden. Og der har vi 8 lodsejere inde nu. Men igen, der er de faktisk inde, hvor de siger, at der er nogen af dem her, men det gider de egentlig ikke rigtigt. Så lige nu så er der en stor godsejer, han ligger af med sin jord, men han er nu 5 år. Men ellers så er der faktisk 2 af de andre, der er i gang med at sige, okay, det vil de så godt købe de andres jorder. Og det igen, så har vi jo selv, om det er park 3 og habitatnatur, så har vi altså ind og finder erstatningsjord for dem. Og det er så på den måde, man får nogle traditionelle landbrug ud af det område her. De får noget bedre dyrkningsjord længere væk, og så kan man samle det her ned. Og der er der 1-2 af de her lodsejere, som faktisk gerne vil det her græsning, og synes, det er sjovt, og gerne vil lære, hvordan man gør det. Det er så det, vi prøver at samle det på, de der 1-2 lodsejeres hænder. Og den ene, han vil i hvert fald gerne, han ser det som mulighed for i virkeligheden at få det her som et, som et fast arbejde. Så er der jo, hvis man ser på det her som et rewilding-projekt, så synes jeg, det er måske, det er, fordi det er jo kortlagt til detaljer, hvor de her rigkærer, de er hen, og hvor overdrevet er hen. Og hvis vi får den dynamiske natur i et rewilding-projekt, kan det så overhovedet hænge sammen med, at man tillader den store dynamik. Det må vi jo se til. Hvis vi skal se det store perspektiv i det, så har jeg jo tilladt mig at sige, at det kan godt være, at vi i hvert fald inden for en overkommelig fremtid kan få 300 hektar. Men hvis man ser på, hvordan Arreskov Sø-området ligger her, så har Sollerup jo flere arealer hernede, og det her store område, det er faktisk bikuben for den, der ejer det, og har også lavet græsning i det område. Så har vi jo Svalke Bakker herovre, og vores Skånemose ligger heroppe, og det der, det er i hvert fald, det er sådan en højdryk Svalke Bjerge Bakker. Det er marginaljord, så her kunne vi også sagtens se, og vi har faktisk skrevet ind også muligheden af at få sammenhæng op til de områder hernede, som ekstern natur. Så vil jeg sige, at det står faktisk i vores, vores idé, det er egentlig, at Skånemosmodellen, den er vi i gang. Skånemos, det er en af 3 projekter, vi allerede har gennemført i de her lidt større moseområder. Og der har, kan vi se, at vi har måske 10 moser tilbage, 10 af de her lidt større områder. Så vi har tænkt os at tykke os igennem de næste år og prøve at få lavet en Skånemosemodel. Og så står der faktisk i vores naturstrategi, situationstegn, et større skov- og naturområde og naturlig samspil mellem skov- og åbne naturtyper. Det vil vi gerne prøve at arbejde på, og det er jo helt oplagt med udgangspunkt i Arreskov Sø og de områder, der er deroppe. Og det har vi som sagt også politisk opbakning til at prøve at arbejde på. Og det vi jo meget står og tripper i, det er jo klart, at hvis vi skal det her, så er vi nødt til at have nogle fonde ind. Naturstyrelsen er med på ideen og synes også, det lyder spændende, i hvert fald den lokale. Kort og godt, sådan er det. Og så den sidste er selvfølgelig nede, at når vi får politikerne til at skrive, at sådan noget som en ø, der bliver lagt ud på den her måde, eller et stort sammenhængende område, så er det selvfølgelig, fordi det hænger sammen med, at det også er noget med bosætning, turisme og friluftsbrugere og grønne jobs. Så dem skal vi tænke ind i det med, det tror jeg også godt, vi kan. Var det tiden? Yes.